vender snuden hjem, fortsætter sit job, med at passe Christian. Jeg beundrer din tålmodighed, både over for Christian og over for ellers andre. Og det er en kæmpe klasse selvfølgelig. Som var klar på stammedans. En tom flaske vodka, måske langt ud på natten. Nå, men I er jo ikke kommet for at høre min igen. Nå, men Christian, din lille ud på skammen. Hamster, elskende satan. Første gang jeg rigtig tilbragte min dyrebare tid sammen med dig, havde vi først siddet hjemme med mig og drukket lidt. Hvorefter vi valgte at tage hjem til dig for at sove vores hus ud med de 2 hundkøn, vi havde fået i min vejkant på vejen hjem til dig. Ja, vi tog os en lille en til at sove på, men så blev der ikke noget af. Fordi hundkøn, vi havde taget med hjem, ville ikke sove. Det var en sove. Jeg gjorde altså ikke sove. Kvinderne sagde af og og det rene gymnastikken var vel overstået i de 2. Dagen efter kom frøken Leje ind til mig og råbte af mig. Christian! Stop op! Jeg, Christian, kan ligge lige derovre, sagde jeg. Ja, Christian, vi ligner hinanden. Og nu er du 18 år, så du er gammel nok til at få sandheden at vide. Christian? Ja, jeg er din far. Ja, nu skal jeg lidt over til lidt mere alvorligt, Christian. Jeg husker det som var det i går. Datoen var den 28. juni 2010, lige efter krigen. Drejer og jeg sad hjemme med ham og havde drukket os godt skide. Jeg mindes ikke helt, hvordan vi kom ind på denne syge idé, som jeg nu vil afsløre. Vi lavede det vedmål, at hvis Christian uden egen fri vilje kunne være kærester med en vis pige i en måned, skulle jeg lave et rapdisk om ham. Men hvis han ikke kunne være sammen med den kvinde i den måned, skulle han give mig en bytur med alt betalt. Og ja, Christian, du vandt sgu vedmålet. Og jeg har styrt dig et rapdisk. Du har derfor nu tilladelse til at gå ud og ringe til kællingen, som du overhovedet ikke kan lide og slå op med hende. Så du rigtig kan hygge dig. Jeg vil næsten have sovet, kan jeg sige på det hele, så jeg vil bede jer alle sammen rejse op.